Hej alle sammen, i dag skal vi høre, hvad jeg ønsker mig til jul. Hvis I ved ikke, hvad I ønsker jer til jul, så kan I høre på mig. Er en iPhone 15 Pro Max i pink. Her kommer den. Det er fordi min telefon, jeg siger ikke, hvad for en telefon jeg har, men den er mega sådan laggy, og hvis jeg slukker lyset, så er det mega dårligt. Så ja, det er en anden ting, det er sådan en bord. Det er fordi mit bord er mega stort. Og det fylder næsten hele min værelse. Ikke hele min værelse, men noget af min værelse. Ja, så vil jeg have sådan en her. Det er fordi jeg har sådan en papir, som jeg vil have min værelse, det ser ud. Så ja, jeg vil have et bord. Lille sådan en bord. Den tredje ting, det er sådan en spejl. Det er fordi, det er også populært, ja. Det er fordi, den her spejl, som jeg bruger, den er mega lille, og den er mega beskidt, så jeg vil have den her spejl. Den fjerde ting, det er sådan en kommode. Det er fordi, jeg ved ikke, hvor mine ting skal være. Og jeg har alt for mange ting, de kan ikke være i min værelse. Sådan, så, hvor jeg kan stille mit makeup og alt. Den femte ting, det er sådan en seng. Det er fordi, jeg vil have sådan en sofa og en seng, som hvis der kommer nogle gæster, så kan jeg lave som en sofa, når jeg sover, så er det en seng. Ja. Så har jeg mere plads. Sjette ting, det er sådan nogle skincare, der kommer. Ja. Det er fordi, det er mega populært, jeg har set på TikTok, Instagram og alt. Jeg har set, at de laver Get Ready With Me, eller jeg ved ikke, at de laver Get Ready With Me, så jeg vil også have det her skincare. Så vil jeg have sådan noget tøj, der kommer her. Jeg behøver ikke at have det, men jeg ønsker mig det ikke, men jeg vil bare have det sådan. Ja. Så vil jeg også have makeup. Bare sådan alt makeup, ja. Vil jeg også bare have 250 kroner, eller nej, 252 kroner. Det er fordi, jeg vil bare købe noget selv. Jeg siger ikke, hvad det er, eller jeg kan godt sige det, men sådan tror jeg ikke, jeg gør. Ja, så var det alt for den her video. Hej, og vi ses i den næste video. Hej!